du skal også trække lidt. Vi har kun kørt 40, Frank. Kasper! Kasper! Hvad? Skal jeg pause? Hvad? Pause! Jeg er øm bag. Hej. Hej. Det sviger bag. Frank. Jeg har rødhale. Ja. Fred med det. Vil du kaffe, eller hvad skal vi? Skal en lille skarp eller et eller andet? Hvad med dig? Jamen, jeg skal have en skarp. Jamen, har du noget i din numse? Nej, jeg har ikke en skid. Ikke noget. Jeg forstår ikke, at du ikke har noget. Men det har jeg ikke. Jeg har ikke noget. Jamen, så ringer jeg for en taxa. Nej, nu står der altså. Jeg er færdig. Jeg er nede. Ja, det kan du. Jeg skal altså... Ja, dag. Ja. Ja, jeg står kraftigt sammen med ham nu. Mener du det? Jamen, lad os få et møde. Cool. Jamen, tak for det. Hej. Det var Lars Løkke Rasmussen. Politiker, Lars? Ja. Spørg om vi vil cykle Rynkby-løbet. København-Paris. Os to. Nå, det vil vi da gerne, vil vi ikke? Nu skal vi til møde. Yes, mand. Fedt. Og han spurgte også efter mig. Ja, præcis. Den spurgte efter dig, Frank. Så tag noget kaffe, sæt det ned, så henter jeg lige Lars. Fedt. Kom, vi ses. Yes. Ej, hvor er det flot. Hvad? Mm. Det er Lars Lykkes, ikke? Jo, Lars Løkke sidder her, og så når han holder møder, så er det her, ikke? Det er for sindssygt, mand. Ja. Jeg har jo været før, jo. I det her rum? Nej, der er nede. Længere nede, jo. Så du står. Helt tårningen. Hun kører også Rynkeby. Det kan du godt kalde det. Altså, hun kørte min Rynkeby i hvert fald. Jeg er lidt paf, det må jeg da sige. Jeg var slet ikke klar, du havde det. Jo, fandme også. Men Frank, den skal vi lige... Det må lige... Ikke? Ja, selvfølgelig. Ja, jeg er sindssygt, mand. Jeg er sindssygt. Ja, så... Ja, for helvede, mand. Hvad så med Mette Frederiksen? Har du været tæt på den? Hold nu kæft. Ja, så... Nå. Lad os se. Hvad? Det er en røvsvedstribe. Det siger, så jeg sgu da ikke den eneste, der har numsesved. Altså i verden? Nej, det er du nok ikke. Nej, men altså, det er åbenbart et alment kendt problem. Nej, det er det da. Nej, altså, det er ikke noget, man snakker om, Frank. Du er da den eneste, der ikke har numsesved i verden, åbenbart. Men selvfølgelig er det også numsesved, Frank. Det er bare det, nu er vi pludselig numsesved. Ja. Nå. Ja. Altså, hvis man cykler langt, så har man numsesved, jo. Men det er jeg glad for at høre. Ja, men jeg vil bare lige faktisk sige til dig, at det er ret nemt at arbejde med det, fordi du skal bruge talkum. Du drysser talkum ned imellem ballerne. Altså babypuder. Altså, det kan du kalde det, hvad du vil, men altså, det er ned mellem ballerne med det. Og så suger det ligesom fugten, og det vil sige, så får du ikke rød hele. Hej så! Hej Kasper. Hej Lars, godt at se dig. Ja, selv tak. Skidehyggeligt faktisk, ikke? Frank. Det er Frank. Goddag, Lars. Det er en fornøjelse at være her. Ja, tak fordi du ville komme. Jo, tak. Ja, tak fordi vi måtte komme. Ja, værsgo, sidde ned. Jo, tak skal du have. Ja, tak. Altså, ikke lige der, vel? Det er så... Det er min stol. Undskyld, for pokker. Ja, jeg er ikke klar, der er faste pladser. Nej, men det er der simpelthen heller ikke. Jeg sidder bare altid her. Men ellers er der fri seating. Men det, du ved, jeg har mine ritualer, ikke? Okay. Jeg trækker også altid strømperne op, når jeg skal direkte tv. Og det måske kan det overtro. Men altså, jeg tager ingen chancer, som det står i øjeblikket, man skal... Ja, selvfølgelig. Så. Ja, jeg er klar. Har du lyst til at sidde her, Frank? Ja, tak. Du sidder derovre, Frank. Men jamen, fantastisk. Godt, I kunne komme. Jamen altså... Med så kort varsel. Og tusind tak, fordi du ringer. Altså, og vi har faktisk snakket rigtig meget om det. Du skal kaffe. Vi er meget glade for det. Jeg vil gerne have en kop. Vi er sgu lidt op at køre. Ja, vi synes, det lyder som et rigtig spændende Men projekt. I skal også op og køre, ikke? I skal ud og cykle, hvis I er friske på det. Selvfølgelig. Ja. Fordi det er til et godt formål. Kræftsyge børn. Præcis. Lige præcis. Ja. Det er fantastisk. Det vil vi gerne støtte, ikke, Frank? Jo, jamen rigtig, rigtig gerne. Ja, I skal køre det her. Ja, vi glæder os helt vildt. Og Kasper havde faktisk, synes jeg, et rigtig godt lille tip. Tak. Hvis man har numsesved, så kan man bruge talkum lige til at tage. Ja. Jamen, det var fordi lige Kasper og jeg så har snakket om, at når vi cykler, så har vi jo numsesved. Nej, det er jo ikke det, vi snakker om, Frank. Det har vi ikke snakket om. Du har lige sagt, du har numsesved? Nej. Undskyld, hvad har jeg sagt? Du har lige sagt, at du har rødhæl. Nej, jeg synes ikke lige, at jeg lige har nævnt det. Jamen, jeg tænkte bare, at Lars kunne være interesseret og høre det.
har I nogle andre spørgsmål lige her på? Fordi Lars også er numsesved. Er det ikke rigtigt, Lars? At du også, ligesom Kasper og jeg, har numsesved? Ved I hvad? Altså, jeg har ikke numsesved. Tak for i dag. Jeg kom bare til at se, at du har en svedstrib på stolen. Ja. Altså, Er det ikke din stol, eller hvad, Lars? altså, jeg har ikke numsesved, vil jeg lige sige, bare for lige, hvis der bliver taget notat af sådan noget. Det har du da. Det har du lige sagt til mig, du har. Vi ringer til jer. Det er super dejligt, at I kan. Vi glæder os rigtig, rigtig meget. Hej, Lars. Frank? Ja, Lars, jeg kan godt forstå, hvis det er noget politisk, altså, at det kan bruges mod noget politisk, at du så ikke er... Frank, vi skal gå. Det var en svagt, altså. Det går fint. Er det ikke hans stol? Det går fint, Frank. Jeg forklarer dig, det er ikke noget, vi snakker om. Det er jo ikke noget, vi siger. Er det Lars' taske? Ja, det er det. Nej, den skal du ikke med. Hvad er det her? Det er Talcom. Frank, den skal du ikke røre på den. Frank, Kasper. Ja, ikke. Frank. Lars, jeg synes faktisk, det er rigtig underligt. Ja, tak. Undskyld. Det er fuldstændig åndssvagt, at jeg Så er det skal altså- se dum ud så er på det den her ufrank. måde. Han har ikke Talcom i tasken, han har der numsesved. Nej, det gider jeg ikke igen, Kasper. Det. Nej, men det er jo ikke mig. Det er jo ikke min skyld, hvis jeg siger det. Tak for det. Hvorfor er du ikke om, du er røvsved? Der er ikke nogen piger derinde. Nej, men der er landets måske kommende statsminister, så skal det ikke sidde og råbe og skrige som en abe om røvsved. Du kan da bare sige det stille og roligt. Du behøver ikke være en abe, når du siger røvsved. Lad os så tage diskussionen om, hvordan jeg skulle sige det. Godt. Jamen, jeg siger det stille. Hej, jeg er røvsved, eller jeg er røvsved. Det er jo ligegyldigt. Jeg skal ikke sige, jeg har røvsved. Hvis noget problem, vi alle tre har, så er det da vigtigt, at vi får bragt Talcom på banen. Men du får da også bragt det Talcom på banen. Det skal jeg da lige love for. Det var jo kraften, du løb rundt derinde som tosse. Der snakker vi abe. Det var Talcom-aben, vi så. Ja, det er Kasper. Hej, Lars. Hej. Hej Lars, det er Frank her. Ja, jeg sidder sammen med Frank. Vi sidder lidt i bilen. Okay? Ja. Jamen, det er sgu nok bedst. Det er du ret i. Tak for mødet, Lars. Det siger jeg til ham. Fedt. Det er godt, Lars. Vi snakkes ved. Ja, og Lars. Du kan næsten gætte, hvad det er. Ja. Jeg er ikke abe. Jo, det er du faktisk. Det er godt gættet, Frank. Sådan er det. Det er sgu da et større tabu end kræft efterhånden. Røvsved. Det er det måske, men Frank, det har du så lært i dag, ikke? Men det skal du ikke snakke om. Hvad så? Er der så nogle andre skal med? Ja. Hvem? Nu smed han Hjortshøj på banen. Nej, det er ikke Hjortshøj. Jo, Lars. Men han der er kongen af numsesved. Altså, det er jo sådan, han trækker et spor efter sig. Ja, det gør han nok. Det gør han nok. Men det er ikke det, der er problemet, Frank. Problemet er, at du har nævnt det.